godmorgen. I dag, fuldstændig afslappning på Guatar Barefoot. Vi har fået det vildeste tal på. Så nu skal vi bare lægge i poolen. Selvom der er sådan et flot hav her, skal vi bare lægge i poolen. Vi har nye gæster. Se den her. Lige der. Så den glider lige fra en anden, når man tager lidt hårdt. Det skal vi fikse. Åh, ja. Oh, de er varme. Au, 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 au. Au, for satan. Jeg er 200% sikker på, at de har lim på den ø her. Hvis der er noget, de har, så er det lim. Good, how are you? Good. Do you have any glue? Oh, my dear, I'm so sorry. Okay. I have the glue. No worries. An ice cream then? Yes. Okay. An almond. Almond. We don't have any of those green she took yesterday? Finished. Okay. Jeg havde den ikke. Nå, tak. Der ligger lige. Jeg ved ikke lige. Kan være det. Hey, my friend. Do you have any duct tape then? Got it. Duct tape. Tape? Tape? Yeah. Strong tape? Mm-hmm. Nothing. Yeah. Okay. Oh, you can just ask the dive shop. Yeah. Okay. Dive shop down there. Okay. Thank you. You can dig up taking a tape. Det er en tom dive shop. Der er tape lige der. Det er sikkert, at jeg går op med dagen af. Så god som ny. Der er ingen grund til at smide noget ud, hvis det stadig virker. Og den her, den virker helt perfekt endnu. Lille smule løs. Den der virker, så bliver den i det mindste holdt sammen. Det er perfekt.
Jeg vil jagte efter den ene eneste person på hele den her ø, der kan kode til deres internet, som er gæsten i hvert fald. Der er ingen andre mennesker, der kan komme på. Hvad er der ikke, hvor man har gået på? Og hvorfor er der kun en, der kan koden? I receptionen, men nede i baren, og i baren, nede i receptionen.